Så er vi bare helt stille. Lige på det syge, min barne her. Jeg synes det er underligt, for du kan godt lide at se fastfood, hver gang du kigger på mig, Julie. Fastfood? Er bæren åben derovre, eller hvad er den? Hvad laver vi? Jeg skal lige til bæren, så jeg ser. Men I hørte jo ikke se, så Vi hører ikke så meget. Jeg vil ikke i bæren. Julia, det er junk food derinde i bageren. Ja. Nej. At den har været lidt læsende. Ja, sig nu. Nej. Prøv den. Nej, hallo. Der. Junk food. Det er junk food. Mia, hun er hjemme til nogen. Mia, hallo, kom så del lige. Mia, vi er om os. Hej. Kom så her, Mia. Vi vil gerne have kiks også, Julia. Er det nogen kiks? Jo. Jo, Julia. Jeg har selv set det. Jeg hedder Bo. Og hvorfor vender jeg til Bo? Og jeg hedder Mianne. Jeg hedder farfood. Farfood. Jeg hedder Jump. Ja, det kan du i hvert fald. Jeg skal nok lade være. Jeg skal nok lade være. Ja, det er sådan helt tørt. Ej. Så kan jeg sætte rundt i bilen, mand. Nej. Na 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 na. Nej, du bliver bare her sur. Før et røv, Julie. Smuk ass. Hej det. Men jeg zoomer lige ind på et. Fuck, hvor er du grim, Julie. Ej, Julie, gå sådan her. Forlåret. Jeg skal lige have to. Op i næsen. Han er bøje. Han er bøje. Ja. Hej. Hallo. Ja. Hvad er det, det kamera? Luk dog, mand. Du er syg. Kleine mand. Jeg har to hænder. Jeg har to hænder. Fucking så, mand. Du skal bare gå for det. Ikke sving. Hvorfor hun stikker svin? Ja, der er ikke bare noget, de siger. Det er alle de der film. Så man jo stikker svin, mand. Jeg skal kræfte, men der er op i næsen, mand. Skræfte mig kommer min pomfrit op i næsen, mand. Det var ulækkert egentlig. Få sådan en hjerne ud på. Eller snot ud på. Bare direkte sådan. Swoop. Nice lyd. Kanon. Swoop. Kanon. Hvad fuck med det? Jeg følte det bare tilpassende at sige det. Scheisse. Var det ikke den, jeg poppede op i næsen? Jeg tager det lige. Det er helt lort. Jo, det var fordi hun tabte noget i skødet. Altså, Julius, det var det ikke. Nej, det var... Jo, jeg tror. Jeg skal bare sådan skæng og tone. Det er sjovt, det er ikke rigtigt. Det er ikke sjovt.